hydroner. Definitionen af en syre er, imens definitionen af en base er, at den kan optage hydroner. En sur opløsning er defineret som, at den aktuelle koncentration af oxonium er større end den aktuelle koncentration af hydroxid. En neutral opløsning er, at den aktuelle koncentration af oxonium er lig den aktuelle koncentration af hydroxid. En basisk opløsning er, at den aktuelle koncentration af oxonium er mindre end den aktuelle koncentration af hydroxid. Definitionen på korresponderende syre-base-par, det er, at der er et hydron til forskel. I vores forsøg, der er vores syre-base-par eddikesyre og etonat. Eddikesyre og hydroxid blandet, det giver etonat og vand, fordi vores eddikesyre afgiver et hydron til hydroxid. Vi lægger ud med at tilføje 10 ml eddike til en 100 ml molekolbe. Herefter fortyndes eddiken ved faktor 10 med demineraliseret vand. Kolben vendes ca. 10 gange, så opløsningen er homogen. 25 ml af den fortyndede eddike suges op med glaspipette og overføres derefter til den koniske kolbe. Ethanoat er en svag base, men vand er en yderst svag syre, og derfor vil den reagere basisk, og vi vil få en basisk oxidation. Vi vælger at bruge indikatoren fenolftalin, da den er basisk, og det gør vi, da vi kan se i tabellen, at fenolftalin skal lave et omslag pH over 7. Her tilsættes et par dråber fenolftalin til den fortyndede eddikeopløsning. Pyretten fyldes med natriumhydroxid og sættes derefter på stativ. Her finder vi ækvivalenspunktet. Det er, når der er ækvivalente mængder mellem citrant og citrat. Ækvivalente mængder betyder, at der er det samme forhold mellem stofmængder som mellem koefficienter. Vores indikator, fenolftalin, viser, hvornår ækvivalenspunktet er nået via farveskiftet til pink. Vi har lavet et skema over vores Burette-aflæsninger, og der er 3. Ved første aflæsning, der noterer vi, hvor meget der er i af natriumhydroxid. Og ved anden aflæsning, det er efter titrering, hvor vi har fået farveomskift, og når vi så har fået de her 2, så skal vi i differenten skrive, hvad anden aflæsning minus første aflæsning giver. Og når vi har gjort det 3 gange, så kan vi regne gennemsnittet ud, fordi så har vi de her 3 differencer. Og dem kan vi så dividere med 3. Vi fik i samtlige forsøg 1,0 ml i første aflæsning. Dog over i anden aflæsning, der fik vi den første til 21,6 ml, men de 2 andre til 20,2 ml. I det første forsøg her, der er differencen så på 21,5 ml. Det vil sige, at vi brugte 21,5 ml natriumhydroxid, før vi nåede ækvivalenspunktet. I de 2 andre, der fik vi differencen til 20,1 ml. Det vil sige, at vi i begge forsøg brugte 20,1 ml natriumhydroxid, før vi nåede ækvivalenspunktet. Vi udregner gennemsnittet ved at opløse de 3 mængder af natriumhydroxid sammen, altså 21,5 ml plus 20,1 ml plus 20,1 ml. Og det dividerer vi så med det samlede antal 3, og så får vi så, at der er 20,567 ml natriumhydroxid. Vi vil gerne finde den teoretiske stofmængdekoncentration af eddikesyre, men for at gøre det, så skal vi først finde stofmængden og massen. Massen den finder vi ved at tage 100 ml, og vi vil så have det i gram. Så vi ganger med densiteten, som er på 1,0 gram per milliliter, så det bliver så til 100 gram. Og da masseprocenten er på 5, så udregner vi simpelthen gram af eddikesyre i den ved at sige 5% divideret med 100 gram gange 100, og det bliver så til 5 gram. Stofmængden finder vi ved at sige massen divideret med molarmassen, så det er så 5 gram divideret med 60,052 gram per mol, og det giver så 0,083 mol. Vores stofmængdekoncentration udregner vi så ved at sige stofmængden divideret med volumen. Vores stofmængde er 0,083 mol, det dividerer vi så med 0,1 liter, som er vores volumen.
Og så får vi, at stofmængdekoncentrationen er på 0,083 molær. Vi kan så også finde den praktiske stofmængdekoncentration ved at tage stofmængden divideret med volumen. Vores stofmængde er på 0,00200567 mol, og det dividerer vi så med volumen på 25 divideret med 10 divideret med 1000. Og det gør vi, fordi at vores volumen, den havde vi simpelthen, at eddike, den blev fortyndet med en faktor 10, så vi skal dividere den med 10 for at finde ud af, hvor meget volumen af eddike der var, og da det skal opgives i liter, dividerer vi med 1000. Og det giver så 0,823 molær. Vi har så fået 89,9% som vores procentvise forskel, og grunden hertil er simpelthen, at vores volumen var meget mindre end den teoretiske volumen. Til masseprocenten i eddikesyren skal vi først finde stofmængden af den. Og vi ved, at den er lig med stofmængden af natriumhydroxid, da koefficienterne er 1 til 1. Forholdet mellem koefficienterne er 1 til 1. Vi regner så stofmængden ud ved at tage volumen gange koncentrationen, som er oplyst i forsøgsvejledningen. Og vores volumen, den fandt vi i den gennemsnittet. Og det er 20,567, og det skal opgives i liter, divideret med 1000. Og så ganger vi så med koncentrationen, som er på 0,1 molær. Og så får vi så ud, at det er 0,00200567 mol. Så stofmængden på natriumhydroxid er altså 0,002567 mol. Og da de var lige hinanden, stofmængderne, er stofmængden på eddikesyre altså den samme. Okay, jeg vil regne massen af eddikesyre ud, fordi at resultatet bruges til at regne masseprocenten ud senere. For at regne massen ud, så skal vi gange molarmassen med en stofmængde, og stofmængden den kommer fra stofmængden af eddikesyre. Og det her det er molarmassen af eddikesyre, som tilsammen giver 60,05. Og når du ganger de to sammen, så går mol ud med mol, og så bliver det 0,124 gram. Okay, vi vil finde masseprocenten af eddikesyre i eddike, og det gør du ved formlen masseprocent lige med massen af stoffet, som vi vil undersøge, divideret med totalmassen af opløsningen. Og det skal du gange med 100 for at få ud procent. Og i vores resultater, der er massen af vores stof, som er eddikesyre øverst, det er 0,124 gram, og så dividerer vi med totalmassen af vores opløsning, som er eddike, og den er 2,5 gram, og det ganger vi med 100, og så får vi så, at det er 4,94% eddikesyre. Varedeklarationen sagde, at der var 5% i eddikesyre i eddiken, og vi fik det til at være 4,94%. Grunden til, at vi ikke har fået det samme, kan være grundet farvevurderingen ved omslaget under titreringen og variationen af mængden i flasken.